Besøg El Cambio Academy. Turen indeholder skolebesøg, my name is Thomas and I'm from China. Dejligt hotel med swimmingpool. Vi er blevet taget rigtig godt imod hernede. Vi er blevet behandlet som stjerner, stort set. Vi er blevet hentet i lufthavn. Fantastisk køretur ind til Banda, hvor vi bor. Som er små hytter med en lille pool. Helt fantastisk. I vil opleve en rejse med en kombination af afslapning og oplevelser. I vil opleve safari-tur. Vi har opbygget et samarbejde med en lokal turistguide, der gør jeres safari-tur til en uforglemmelig oplevelse. Tag afsted på denne tur alene med dine venner, eller med din familie. Vi sørger for at skræddersy programmet, så det passer lige til dig eller til jer. Min oplevelse i Uganda indtil videre har været fuldstændig fantastisk. Og lige nu der er vi på bådsafari i Queen Elizabeth Nationalpark, hvor der bare er den flotteste grønne natur, og vi har set flodheste liggende i vandet, og elefanter, der står langs bredden og spiser blade og vælter træer. I vil komme på besøg hos en familie. Her har vi vores børn på akademiet til at fortælle deres historie fra deres hjem. The other one. My mom is happy for this. Yeah. At se det akademi, de er i gang med at bygge op, med de visioner, de har omkring det, og hvad de vil ønske at gøre og tilføre de her drenges liv inden for de næste 5 år. Det har været helt fantastisk. I vil komme med på fodboldbanen og se vores børn spille fodbold. Alle måder anbefale, at man tog en tur til Uganda, og især med El Cambio Academy, fordi at det er super fedt, og de gør virkelig en forskel hernede. Så tag afsted! Vil du også opleve Uganda og El Cambio Academy, så har du muligheden for at læse mere på vores hjemmeside www.elcambioacademy.com eller besøg os på vores sociale medier, Facebook, Instagram, Snapchat, #ElCambioAcademy.